Som chef i min enkeltmandsvirksomhed, synes jeg, det er utrolig vigtigt at have fingeren på pulsen i forhold til, hvad der rører sig. Derfor skal vi i dag have medarbejder-trivselsundersøgelse i enkeltmandsvirksomheden. Som en moderne virksomhed går vi selvfølgelig også meget op i medarbejderfastholdelse. Vi snakker tit agilitet, work-life balance, empowerment, inklusion, men vigtigst af alt en god feedback-kultur. Og derfor har jeg udarbejdet et spørgeskema, som skal kaste lys over, hvordan medarbejderne i virksomheden egentlig har det. Og det er jeg sådan set ret spændt på at finde ud af. Her er et par af de spørgsmål, som medarbejderne skal svare på. Hvor meningsfyldt er dit arbejde? Hvor ofte hjælper de opgaver, du får tildelt af din chef, dig med at udvikle dig professionelt? Hvor mange muligheder har du for at blive forfremmet der, hvor du arbejder? Hvor sjov er din chef på en skala fra 1 til 10? Hvor sandsynligt er det, at du vil søge et andet job? Jeg synes, det er fedt med sådan nogle medarbejder-trivselsundersøgelser, for det er fedt at blive hørt. Sådan der, chef! Det er bare overskudsagtigt det der. Man kan virkelig mærke, at chefen han vil det her. Så er resultatet kommet fra medarbejder-trivselsundersøgelsen, og jeg er simpelthen så spændt på at læse det. Sådan en undersøgelse, der rater man fra 0 til 100, hvor tilfreds man er med virksomheden. Og jeg som chef håber jeg selvfølgelig på så højt et tal som muligt. Men lad os nu lukke op og se, hvordan det her er lidt spændende. Hvad sker der? Det er jo fantastisk. De er simpelthen, altså... og der er også et kommentarfelt hernede i bunden, kan jeg se, hvor folk kan skrive kommentarer. Ej, fedt, mand. Det er sgu nogle fede medarbejdere. Nej, det sjovt. Nej. Ja, det er også rigtigt. Ja. Fedt, mand.